der kører på en sikkevæg, og det er kroppen, der styrer den. Og ham her, han ser ud til at have prøvet det før. Ja, vi står her uden for Lalandia i Billund, og herudefra, der ser det ikke ud af ret meget. Og her midt på billedet, der kan du se indgangen til Lalandia. Og ja, vi må ind og se, hvad der venter os derinde. Vi kan også se den store, fine vægmaleri, der er herude udenfor. Forestil dig en by i Italien eller et andet sted. Man kan vise, om det har noget med det at gøre, der er indvendigt. Det får vi at se. Ja, nu er vi så kommet ind i Lalandia. Og hvis vi kigger her, har vi et lille torv her ret foran os. Undskyld billeder, der er lidt rystet. Jeg går med kameraet. Her har vi så torvet, som vi så tydeligt kan se. Ja, her står vi så inde i Lalandia, og ja, vi kan se, det ligner jo ikke Billund det her. Det ligner jo et sted nede i sydens sol. Man bliver fuldstændig fugtig, når man står herinde. Ja, min mor, hun står gaver ved siden af. Hun keder sig lidt. Og man kan se, der er en masse butikker herinde også. Der er en isbutik lige herovre. Ja, her er så en 18-huls golfbane indendørs. Ser lidt speciel ud. Ja, her har vi så en bowlingbane. Det larmer lidt meget her, men det er altså en bowlingbane, vi har her. Det ser tydeligt. Man kan se, derinde er badeland. Ja, man kan også se, der er en, der svømmer her. Herinde har vi så badeland. Vi kan skimpe vandrutsjebanerne herovre i bag. Her foran ser vi indgangen til badeland. Jeg kan også se, at der er nogen på vej derind. Og så tøj.